Fuck, det var vildt det der. Jeg tænkte bare, at jeg har fanget græs. Jo. Du må da gerne være netmeister. Men bare lige én ting. Når den kommer den tæt på, så samle dine ben. Ja, det mener jeg. Samle dine ben, fordi suser den igennem dine ben, så taber jeg den. Bare bliv der indtil nu. Det er så fint. Den er overhovedet ikke træt, den her. Det kan jeg godt love dig for. Nøj, på det se en stang, mand. Det er jo. Jeg kæmper den. Men den er overhovedet ikke træt endnu. Den vil jeg have med hjem, den her. Fuck, det havde jeg så overhovedet ikke. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Øj. Fuck, den er stor, den der. Ej, det er fandme, det er vildt, det der. Ej, Kenneth, jeg havde ikke regnet med det, må jeg nok gerne om. Jeg havde overhovedet ikke regnet med det. Nej, den er stor, mand. Ja, det er helt okay. Jeg gør mit bedste her på, bare at se, hvad jeg kan gøre. Den er lige herude foran, bare lige. Nå, den er her. Nej, det behøver du ikke. Det behøver du ikke. Den er lige nede foran, eller ikke nede foran mine fødder, men den går her lige nede på bunden her. Bare bliv der, Kenneth, det er fint. Jeg skal sørge for mig. Jeg spiser dem jo, Kenneth. Havde jeg haft de 2 andre i fryseren stadigvæk, så havde jeg ikke taget dem med hjem. Hvad sker der, mand? Jeg kommer lige hen ved siden af dig, så jeg kan styre den væk, hvis den skulle gå helt galt. Ja, det var godt. Den kæmper ikke særlig meget lige nu. Det er faktisk lidt det, der undrer mig lidt. Nej, det er den ikke. Jeg skal også holde den væk fra de der grøde buske der. Shit. Hvor er det vildt. Det havde jeg 2 gange. Og så tror Kenneth, tro mig. Ja, det må du meget gerne. Prøv bare at komme længere her tilbage, så prøver vi at få den ind på det lidt lavere, så vi har en mulighed for at se den lidt bedre. Fordi jeg har lidt svært ved at se, hvor fanden den... Altså, jeg kan se den hvide side, der er den lige nu. Jeg kan ikke se noget af i overfladen alligevel. Altså, det der, det var 3. kast. Ej, det er for vildt, det der. Hvis man ikke tæller det med, jeg fangede bag ved mig her. Den er ved at være færdig nu her. Se, nu prøver jeg at campe den her hen. Og så... Ja, det er så fint. Jo, jeg prøver at få den så langt. Men når den nærmer sig, så swoop hurtigt ind og tage den. Ikke? Øj, den er ikke overhovedet ikke klar endnu. Den så os. Det er da for vanvittigt, det her. Nej, den tog bare et udløb. Nej, den er ikke stram altid, men den er sådan tilpas stram. Nu trak den lige hele mit skydefod ud igen, så det er i hvert fald 9-10 meter, den lige trak ud der. Det er egentlig utroligt nok, at der ikke er nogen, der kommer hen og kigger. Nå? Ja, men det tager den tid, det tager det her. Nej, jeg bliver stående her, men jeg trækker den sådan i retning. Jeg føler ikke, den er træt endnu overhovedet, fordi den går bare og luller. Og dog. Og kom.
Prøv at komme herhen og lige så stille kende. Ja, kom, så skal du tage den helt bagfra. Nej, den er ikke. Den er bred over ryggen. Den er sådan halvfærdig, men den kæmper lige det sidste her. Ja, helst. Det er kun hvis man er selv, så kan jeg ikke altid gøre det nemlig. Ej, det er vanvittigt det der. Jeg går herover. Ja, det er så fint. Men det er bare lige så jeg kan løfte linen over dig, hvis det er, den søger til venstre lige pludselig. Nu trækker. Oj, den er stor. Fuck, den er stor. Kenneth, jeg vil gerne have, at du bakker lidt. Ja, det er fint. Nej, det er okay. Det er helt okay. Tror jeg heller ikke, den har kræfter til. Det er helt sikkert Kenneth. Ja, det ved jeg ikke. Ja, det tror jeg prøver. Ja. Hvad? Du må altså gerne miskende, hvis du tror, der er flere. Fuck, den er stor, den der, mand. Det er min nye PR på kysten, det der. Jamen, det er det. Jeg har slet ikke, jamen det har jeg også, jeg har slet ikke fanget så store fisk på kysten overhovedet. Min PR var den på 57 sidste gang. Ja, ja. Jeg har slet ikke fanget så store på kysten. Nu er du klar, Kenneth. Rolig med dig. Ej. Gider du lige holde min stang? Jeg får den lige ned i net. Ej, den vil jeg have med hjem. Jeg ved godt, det... Fuck, det er vildt, det her. Nej. Fuck, hvor er det vildt, det der. Ej, jeg har den. Det er først her bagefter. Nu kom hjertebanken. Nej. Ja. 61,5. Jeg kan tage et fint billede, her hvor jeg lige ligger hernede i niveau. Bare du ikke lægger den i sandet, så er jeg ligeglad, ja. Hvis du lægger den hen ned i vand, det er okay, jeg skyller det bagefter. Ja, bare sådan der, ja, det er fint. Ja, det er fint. Sådan stille og roligt, ja. Jeg skal sgu da have den, have fluestangen over nakken, den er ikke. Jeg gør lige sådan her, kan du. Jamen det, jeg har styr på det. Bare lige ud sådan her.
sgu ligeglad med de pladser der. Det er jeg fuldstændig. Sådan her. Ja. Jeg skal lige ordentligt ved den ene. Shit. Hvor er det vildt det her. Fuck, hvor er det vildt det her. Tak. Ja. Fuck mig, ja. Ude ved Stenderup Hage. Hold nu kæft, Kenneth. Det er for vildt det her. Nej, det er ikke heldigvis ikke kogende varmt. Jeg skal bare lige have den op i en pose i bilen. Nøj. Så har vi måltid til næste tirsdag også. Hej. Ja, det må du da meget gerne. Tredje kast. Vi er kun lige kommet. Jeg tror, der er flere. Altså, det er der helt sikkert. Ja, det gør du bare. Jeg har fået den op i bilen, den her imens så. Øj, det er det. Jeg tager den nok kun med hjem, fordi vi lige præcis har spist de fisk, jeg har fanget inden. Hvad siger du? Hvis jeg står der, jeg kaster egentlig bare lige ud mod den gule bøje der. Råb højt, hvis du også har et eller andet.